Det her, det giver så 15. Derefter, så skal vi have, nu har vi arealet under parablen inden for i det her område. Men vi skal kun have det her op. Derfor så bliver vi først nødt til at regne arealet under denne her, den rette linje, hvorefter vi så kan trække det fra. Så det gør vi ved at sige en halv gange 4 i anden plus 4 minus en halv gange 1 i anden plus 1. Og det her, det giver 10,5. Som jeg sagde lige før, så har vi nu stykket hele det her areal i det her interval fra 1 til 4, og så op til parablens toppunkt. Og vi har arealet under den rette linje i det tilsvarende interval. Derfor så går vi ind, da vi skal have det her stykke herop, og tager arealet under grafen, under andengradspolynomiet, altså 15. Og så trækker vi det her areal fra arealet under den rette linje, for at finde kun det her lille oppe. Så der siger vi altså minus 10,5. Det er altså 4,5. Dermed har vi bevist, at mellemrummet mellem de to grafer har et areal på 4,5.